Velkommen til projekt Microdoser. I den her video, der deler jeg nogle af de personlige og selvvidenskabelige erfaringer, jeg har gjort mig, efter jeg er begyndt at microdose. Indholdet i videoen, det skal ses som udelukkende informativt til studie- eller uddannelsesmæssig brug, og det er på ingen måde en opfordring til at bryde gældende lovgivning eller til at eksperimentere med ulovlige substanser. Velkommen til den her video. En video, jeg har glædet mig rigtig meget og rigtig længe til at kunne lave. Den her video, den er på mange måder afrundingen på mit første eksperiment med microdosing. Jeg kunne kalde det for microdoser 1 eller 1,0. Den runder nemlig historien om, hvad der skete efter jeg var færdig med mit første eksperiment af. Og samtidig så bygger den her video egentlig også bro ind i den næste fortælling, som jeg gerne vil starte. Nemlig, hvad har jeg så siden erfaret i forhold til det her med at microdose. Videoen her, den hedder Et år med microdosing. Og som titlen måske hentyder lidt til, eller du måske allerede har regnet ud, så stoppede min rejse med microdosing på ingen måde efter mit første eksperiment. Det var færdigt. Nok snarere tværtimod. Men mere om det lidt senere. Da jeg afsluttede mine første 30 dage med microdosing, der reflekterede jeg rigtig meget over, hvad der ville ske, nu hvor jeg ikke længere tog microdoser. Ville jeg mon gå tilbage til den baseline og den selvindsigt, jeg havde haft, inden jeg begyndte at microdose? Vil jeg miste min evne til at bryde reaktive mønstre, og ville al den her erfaring, jeg synes, jeg havde gjort mig omkring mig selv, vil den bare forsvinde fra den ene dag til den anden? Det vil nok egentlig være en underdrivelse at sige, at jeg bare var lidt spændt på at se, hvad der mon skete. Jeg vil faktisk gå så langt som at sige, at jeg faktisk var lidt nervøs over, hvad der mon ville ske, når jeg nu stoppede med at tage de her microdoser. For jeg synes, jeg havde fået så meget over de her 30 dage. Den her dybere følelse af nærvær og al den her sådan selvindsigt og den her arbejden med mig selv, den havde jeg simpelthen ikke lyst til bare skulle forsvinde. Samtidig så havde jeg jo bestemt heller ikke lyst til, at jeg var nødt til at fortsætte med at microdose sådan et liv på krykker, for at kunne blive ved med at have den her følelse af mig selv. Og tredje, jamen så måtte der jo ske et eller andet, når jeg stoppede med at tage doserne, for ellers så havde det hele jo bare været placebo. Som dagene de gik efter den sidste dose, der begyndte jeg at bemærke, at jeg ikke længere bemærkede noget. Og det er jo i virkeligheden lidt svært at forklare det her, fordi præmissen med microdosing er jo egentlig ikke rigtig at skulle mærke noget, men blot bemærke noget. Så hvordan bemærker man, at man ikke længere bemærker? I hvert fald så var jeg ikke i tvivl om, at jeg kunne mærke en forskel. For et eller andet sted så oplevede jeg egentlig, at microdosing hen over de her 30 dage, med sådan de her 3 dages mellemrum, havde givet mig en eller anden form for check-in med mig selv. Altså den her sådan alignment, eller hvad jeg nu skal kalde det, af et eller andet nærvær. Et lille bitte glimt ind i en bedre version af mig selv. Det kaldte jeg det i hvert fald dengang, og det er egentlig også stadigvæk sådan den ramme, eller den label, jeg putter på den der oplevelse. Et lille kig ind og en lille følelse, check-in med en bedre version af mig selv. Og det er der ingen tvivl om, at det var noget af det, jeg bemærkede, at det nu ikke skete automatisk, nu hvor jeg var færdig med at microdose. Jeg oplevede dog, at mine erfaringer og sådan den her følelse af nærvær, den havde jeg stadigvæk adgang til. Jeg kunne stadigvæk mærke mine fødder, som for mig i det her microdosing er blevet det her anker, eller det her tegn på, at jeg mærker mig selv. Den følelse af mig selv,
mine fødder og hvad der ellers hører dertil, den kunne jeg stadigvæk gå ind i. Jeg kunne stadigvæk opløse de her reaktive mønstre, som jeg synes, jeg havde erfaret og få gjort mere proaktive, eller i hvert fald skabt en anden adfærd omkring. Det havde jeg ikke mistet. Men det var som om, at jeg skulle selv gøre det. Altså, jeg skulle selv lægge det mentale arbejde i og søge ind i følelsen af nærvær. Være bevidst om, at jeg ville mærke mine fødder og være til stede i relationer og så videre og så videre. Så check-in'et kom ikke automatisk, men jeg følte bestemt, at jeg stadigvæk kunne tilgå de samme oplevelser af mig selv og det her nærvær. Hvis jeg skal prøve at give den her følelse af at microdose og ikke at microdose et billede eller en metafor, så tror jeg vil gøre det ved at beskrive min bevidsthed som en jungle. En stor og frodig jungle med masser af store og små stier rundt omkring i den her jungle. Og de her stier, det er min adfærd, det er mine tanker, det er mine overbevisninger, det er mine værdier, det er alt det, jeg kan, sige og gør, skal i mit liv. Nogle af stierne, de er gået til rigtig mange gange. De store, de er brede, de gror faktisk ikke til igen. Det tager i hvert fald lang tid, før de sådan gror til, fordi de er gået til så mange gange, og derfor er de også rimelig lette at finde, og de er lette at komme nedad. Det kan være en vane, måske endda en dårlig vane. I mit daglige liv, der er jeg udstyret med en fin, lille, skarp kniv, når jeg går rundt i den her jungle. Så det at tillægge mig en ny vane, for eksempel det at skulle begynde at løbe, eller hvad det nu måtte være, det kan jeg godt. Jeg kan skære mig en ny sti inde i den her jungle, og så kan jeg ellers sørge for at gå ned af stien hver dag eller ofte, så den ikke gror til igen. Dengang jeg microdosede første gang, der følte jeg, at jeg fik en stor jungle machete, en lang bavian i hånden, og at jeg pludselig havde meget let ved at kunne skære mig nye veje ind igennem den her jungle, nye stier, anlægge nye ruter udenom gamle mønstre osv. Det var blevet lettere for mig at lave en ny mental sti. Og da jeg så stoppede med at microdose, jamen der forsvandt de her stier sådan set ikke. Men jeg stod igen med min fine, noget mindre skarpe mentale junglekniv. Og nu var det altså mit eget og til dels lidt hårdere mentale arbejde at sørge for at holde de her nye stier frie, så junglen ikke vokser sammen omkring dem igen. Og det var en interessant erfaring og indsigt for mig, det her med den her jungle og det her med de her stier. Og det skabte en meget høj nysgerrighed på, hvordan er det så egentlig, at jeg integrerer sådan en oplevelse eller en ny sti ind i mit liv. Hvordan er det egentlig, at jeg sørger for at få holdt en ny vane ryddet, så jeg kan blive ved med at gå ned ad den. For ingen tvivl om, at for mig i hvert fald, at microdosing har det her potentiale med at kunne skabe nye stier rundt i min jungle. Men der er heller ingen tvivl om, at over en periode med microdosing, der er det også muligt så at få anlagt sig en masse stier, måske med højere lethed, som så når perioden den slutter, egentlig bare er en masse havearbejde, der skal holdes ved lige. Så hvordan er det, vi sikrer, at vi kan gøre det? Det var i hvert fald noget, som jeg blev rigtig nysgerrig på. Og den her nysgerrighed, den blev egentlig, retningsbestemt for noget af det, der så er sket efterfølgende. Men lidt mere om det senere. Et andet spørgsmål reflekterede jeg også en del over, da jeg var ved at være færdig med mit første eksperiment. Nemlig spørgsmålet om, hvorvidt jeg kunne finde på at microdose igen. Faktisk så vidste jeg allerede, da jeg var færdig med mit første eksperiment, at jeg ville microdose igen. Så efter nogen tid, hvor jeg havde mærket efter og erfaret, hvordan det nu virkede, når jeg ikke tog microdoser længere, der valgte jeg at starte op igen.
Den her gang, der valgte jeg at gøre det i 100 dage i træk. Stadig med protokollen, hvor jeg tog en dose hver 3. dag. Og så efter de 100 dage med doser, der tog jeg 100 dages pause. Og sådan gjorde jeg faktisk i 600 dage med 100 dages microdosing og 100 dages pause. I næsten 2 år. Og i de her 2 år, der har jeg gjort mig rigtig mange erfaringer og selvindsigter omkring, hvordan microdosing det virker optimalt for mig. Men alt det kommer der mere om i senere videoer. Og det er jo egentlig ikke direkte det, som den her video den skulle handle om. Den skulle jo bare runde af fra det forrige, og så i hvert fald bygge broen ind til noget nyt. Og i og med det er sådan det her sådan lidt recap og brobygger, så tænkte jeg egentlig også, det kunne være meget sjovt lige at sætte et par ord på, hvad der så ellers sket for mig i forhold til det her med at microdose. Hvad skete der så i mit sådan personlige økosystem, efter at jeg begyndte at microdose, også efter at jeg jo valgte at gå offentlig med mit projekt omkring det her med at microdose. Og jeg vil sige, off the bat, så har det at microdose, og det at lave det her projekt med microdoser.dk, det har ændret mit liv. Det er jo selvfølgelig sådan lidt et vildt postulat, men det mener jeg virkelig, det har gjort. For som jeg nævnte før, så blev jeg utrolig motiveret for at lære mere om, hvordan det er sindet det virker. Om hvordan vi mennesker, vi integrerer og ændrer og skaber nye adfærdsmønstre for os selv. Og den retning, den motiverede mig til for det første at uddanne mig til coach, og egentlig også begynde at have klienter, der microdosede, og egentlig dose-coache dem igennem deres forløb, og både kunne dele mine erfaringer med dem, men også høste en masse erfaringer fra deres forløb. Jeg er i talende stund i fuld gang med en 4-årig efteruddannelse som psykoterapeut, og jeg troede egentlig aldrig nogensinde, at jeg skulle efteruddanne mig, efter jeg tog en IT-uddannelse i mine unge år. Men det ved jeg skal. Jeg ved, jeg skal arbejde videre med det her felt, med personlig udvikling, med psykoterapi og forhåbentlig i fremtiden også i en ramme, hvor der er plads til brugen af psykedelika. Jeg har siden jeg startede på microdosing også fået den store mulighed at skifte mit arbejde eller stilling på mit arbejde til nu at arbejde mere med mennesker og deres udvikling i en teamstruktur. Og der er ingen tvivl om, at alt det her, der er sket rundt om mig, det er motiveret af de erfaringer, jeg gjorde mig, da jeg startede med at microdose. Og i forhold til mit økosystem, så er der heller ingen tvivl om, at der er sket rigtig meget der. Mine venner, familie, kollegaer og alle mulige andre, som jeg aldrig har mødt før, er jo nu blevet bevidst om, at jeg er microdoser. Og det har været virkelig, virkelig interessant. Jeg har fået rigtig, rigtig meget feedback. Både positiv og også noget mere kritisk. Og begge dele har været enormt interessant og noget, jeg har kunne bruge. Og i det her forløb med at gå ud og være offentlig omkring det her med at være microdoser, der er der egentlig også sket noget interessant i forhold til mig. For nu er det som om, at det at tale om de her psykedeliske stoffer, det er blevet lidt lettere for mig. Jeg er trådt ud af en eller anden form for skygge, hvor min interesse for det her felt og psykedelika og så videre ikke længere er noget, jeg behøver at gå og putte mig med. Det er i hvert fald ikke noget, jeg putter mig med længere. Det giver i hvert fald ikke mening, i og med, at der ligger de her videoer ude. Så det er en spændende rejse for mig personligt at være en af dem, der nu tør være ansigt i den offentlige debat omkring det at bruge de her substanser i det moderne samfund. Og hvad skal der så ske nu, Asger, kunne jeg jo spørge mig selv sådan lidt retorisk. Jamen det har jeg jo løftet sløret en lille smule for, nemlig det her med fortællingen om Microdoser 2.0. Min erfaring, og det jeg også hører og ser ude i den store hvide verden omkring microdosing,
Den går på, at det der med at tage stoffet i en størrelse og med en frekvens, det er bare den lille del, eller starten på rejsen som microdoser. For det handler om så meget mere. Det handler om rammen, om intentionen, om mindsetet, du sætter for, når du vælger at ville microdose. Uanset om det så handler om din personlige udvikling, lindring, bedring eller optimering, så er der så meget mere at hente i alt det, der ligger uden for selve kapslen. Og den fortælling, den glæder jeg mig rigtig meget til at være med til at fortælle. Og den håber jeg selvfølgelig også, at du har lyst til at følge med i her i Microdoser-universet. Uanset hvad, uanset om det her det er den første video, du ser, eller om du har siddet og set dem alle sammen, af dem jeg har lavet indtil videre i hvert fald, så skal du have 1000 tak, fordi du tunede ind. Jeg håber, vi ses snart igen. Hej.